Jeg kan sige, at vanen tro en flok U19-spillere med på træningslejr hernede. Hvad er det, det giver jer at være med på sådan en tur her? Jamen, det er selvfølgelig en meget spændende og lærerig tur, og det giver en masse til det arbejde, vi nu laver derhjemme på U19-holdet. så det er skide fedt, det er det. Det er dejligt og et skulderklap. Jonas, du er med på træningslejr for første gang med Superliga-holdet. Hvordan er det at være? Det er super fedt. Det er meget lærerigt at være med, og jeg træner her hver dag med de bedste spillere, så det er lærerigt og meget spændende. Du har også været med tidligere. Hvordan mærker man det, når man kommer hjem? Hvordan kan man tage det med videre? Jo, men det er selvfølgelig et lidt andet tempo, der er. Det går lidt hurtigere, og folk er lidt større og lidt stærkere. Men det er jo fedt. Det er jo det, vi skal op og måle os på, så det er jo ligesom det skal være. Jamen, det giver noget ekstra. Man er ude på træningsbanen med dem næsten hver dag, og også spiller nogle kampe med dem. Det giver nogle andre relationer, end hvis man bare er med sådan, lidt mere sporadisk. Så det giver noget ekstra, man får nogle bedre relationer med spillerne her. Det her med også at få kamptid, hvad betyder det for dig? Jamen, det er rigtig dejligt at få lov til at vise frem, ikke kun til træning, men også i kamp. Nu har jeg været heldig at komme ind i de sidste to kampe, så det er rigtig fedt, og jeg spiller med de andre spillere, så jeg nyder det. Der er også en del med, at du godt kender sådan fra hverdagen derhjemme, og du træner også med hjemme nogen. Men hvad betyder det at have nogen med, som man træner med i det daglige og så kender rigtig godt? Jo, det er klart, at der er nogen, der allerede er rykket op, ikke? Som man har kendt og spillet med i rigtig lang tid. Så det gør det også lidt nemmere at falde ind i gruppen, så det er også dejligt. Ja, men det gør det lidt sjovere at være sted, at man ikke er den eneste unge spiller. Så det er rart at have nogle af de unge med, så man også kan gå og hygge sig lidt med, når man ikke træner. Så det er dejligt. Ja! Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det, Niklas? Hvad er kodeordet? Hvad er kodeordet? Hva? Ej, det var sgu forkert. Hvad for noget? Sygt sej. Og hvordan tager de imod jer, de store, så at sige? Jamen, jeg synes, de er søde. Det er meget stille og roligt. Folk snakker til en, og sådan, så det er fint. Og har du lært kodeordet til massagerummet? Det har jeg ikke lært endnu, nej. Der var ikke så meget hygge på træningsbanen, så I gik godt til den. Hvad er det et udtryk for? Jamen, det er et udtryk for, at vi alle sammen rigtig gerne vil vise frem for trænerteamet, så det er sådan, det skal være, så det er top.